her på skolen. Det var med de her børn. Forestillingen hed Hul i skivet. Senere blev mine forestillinger noget mere avancerede. Måske husker I dengang jeg entrerede med Susanne i badet. Ja, selvom jeg ikke selv var meget gymnastiklærer, så synes jeg alligevel, I skal se nogle billeder fra den gang. Der var orden på tingene, lige rækker, arme stræk, arme bøj. Og ham den syge dernede, han får lov til at kigge på. Au i numsen. Og stå på hænder, det kunne de alle sammen dengang. Ja, på lærerværelset, der var vi 8 lærere dengang. 1 Halkær, 2 Svejstrupper, 2 Lunder, 1 Kerdil, 1 Janne og 1 mig selv. Bemærk Jannes